Hvem er jeg, når jeg lægger alle mine roller og funktioner fra mig? Når jeg lader alle maskerne falde? Når jeg kun er min krop og mit sind? Med al hverdag skrællet væk? Aldeles nøgen, kun iført mit navn. Hvem er jeg så? Hvor er jeg på vej hen? Er jeg overhovedet på vej? Skal jeg være på vej? Er det muligt ikke at være det? Er det umuligt at være det, fordi jeg altid er, hvor jeg er? Er jeg lykkelig? Er jeg ulykkelig? Kan jeg overhovedet stille livet sådan op? Findes lykken? Findes ulykken? Hvor, hvis de gør? Hvorfor, hvis de ikke gør? Hvad drømmer jeg om? Hvad vil jeg gerne opnå, inden jeg dør? Er de spørgsmål overhovedet vigtige? For mig? I livet?